Stefan! Det Stefan holdt ud vores DJ, altså ham der laver alt det der mix og musik og box, alt muligt. Ja, det er prøv lige at give min hånd, han er aldrig blevet klappet af. Ja, det er så god. Jeg har forsøgt at sætte mig hvor det er tryk. Og jeg har sagt til dem, Jeg gider ikke tage herfra i morgen og tage noget ild med hjem. Man kører ikke kun med ild. Vi skal tømme det hele. Det er altid, vi skal tømme. men hvordan kan de ikke køre hjem med det? Vi står her badet i lys. De kommer med 2 Europa kalder ild, og så skal de ikke tage noget af det med. Sådan må det være. Vi har forstået for noget. Vi starter stille og roligt. Vi skal lige have I strøm på jeres mobiler. Det bliver bedre overfor, de bliver også bedre til os. Ja, Man kan også have nogle uger med noget lys i, ved jeg. Tænd lige de der mobiler. Ja, uger, eller what the fuck, et eller andet. Ej, I kan lige starte med lige at dykke lidt med dem, så vi lige kan se her.